What's up YouTube? Så er det Real S Adventure Dance Minecraft. Ja. Så vil lige gå ud der. Jeg tror vi har fundet ud af hvad grunden til at vi kan høre selv er. Fordi at jeg har en dårlig mikrofon, tror jeg. Så man kan ikke høre selv så godt. Og min mus den er begyndt at bukke for tiden. Fordi jeg har en klods. Ja, bare skriv det i kommentaren hvis I kan høre. Men vi ser lige om man kan høre ham efter videoen, eller optagelsen. Og så hvis man ikke kan, så får vi snart noget vi hører til. Så ja, det er det. Men mig selv, vi har allerede været nede og mine off-cam. Så I kan lige se vores kiste, hvad vi har fået. Så ja. I kan lige se, I kan lige se hvad vi har minet. Ikke tage det personligt. Ja, Sepp han udforsker, han har tænkt sig at bygge et træhus om dagen. Okay. Vi har fået masser af lapis lazuli, vi har fået diamond, redstone, ja, iron, ja, hele muligt. Det er jo rigtig godt. Sepp han kommer lige ud. Ja. Og hvad når min ven Lukas han har lavet roser for at man godt kan se min mus. Som er blå og gul. Og det synes jeg også er ret fedt, så det vil vi gerne fortsætte med. Men mig så vi har tænkt på måske at bygge vores hus der. Så jeg tror bare jeg går derop nu. Sepp kom ind. Okay Sepp, bare bliv ved huset, fordi jeg går op på bjerget og begynder at bygge lidt. Så du bliver bare ved huset og passer på det, selvom vi kan. Ja, du kan lave vores have jo. Vi har jo stadig pumpkin seeds for. Så du kan lave en ny have til os, fordi vores sidste have den blev sprunget af en creeper. Så ja, det er jo ret meget. Fuck my life. Jeg synes jeg hader det her shit. Men mig og Sebastian har også aftalt at vi med 100 subs, og så viser vi hvordan man laver en server. I 1000 subs så ikke for abe efter Gifts Gaming, men der har vi altså tænkt os det er to. Fordi vi skal begge to godt lide. Ja, det synes jeg bare I skal vide. Og jeg regner også med at vi kommer til at lave askmis. Det er mig og Sebastian. Mig og Sebastian kommer til at lave askmis også, tror jeg. Askmis. Folk kommer med spørgsmål, og så svarer vi på dem. Det er så. Ja, og det er noget Robin Kaja gør, og så det vil vi også gerne lave et projekt med. Ja, Brian from Danmark er også lidt begyndt. Men nu har vi lidt kendt, så jeg synes altså ikke, at vi skal tro, at vi bare er sådan nogle fucking wannabes, der wannabe at de kendte, men bare fordi vi synes, det kunne lyde som et spændende projekt at arbejde med. Så hvis I synes det er nederen at vi kopierer andre, så må I rigtig gerne sige det, fordi så kan vi måske gøre noget med. Hvis I synes det er fedt at vi laver askvis og sådan noget, for eksempel så vil vi da med glæde fortsætte. Altså, vi vil kun gøre det for subs, ikke kun for subs. Vi gør det for at nyde jer. Og meget specielt regner også med at få en hjemmeside op snart. Så jeg tror faktisk bare at jeg bygger her huset der blomster. Blomster. Ja. Men mig og Sebastian vi har også tænkt lidt over det. Og i dag er det jo Vilmers fødselsdag, så vi laver en til episode efter den her, hvor vi udforsker, hvor vi laver en fødselsdagshilsen til Vilmer. Sepp? Nej, men Sepp? Tror du kan få kendt online, fordi han skulle jo også rigtig være med fra start af, men han har bare ikke tid imellem. Okay. Men vi har også set at Minecraft er bugget lidt i dag, og det er derfor vi også laver videoer så sent. Men så fuck. Men hvorfor kan jeg ikke bygge, mand?
når vi må aktivere til Hej Sjæl. Hvad er vores have? Fedt. Har du en hoe? Ja. Nej. Jeg ved ikke rigtig om vi har noget. Vi skal lave, så jeg tror bare vi skal game mode 1. Og så laver vi vores fødselsdagshilsen til det. Så jeg laver den op på toppen af bakken, så må du bare tilbage til mig, når du har lavet vores have. Jeg går i gang med noget. Jeg går op på bakken og går i gang med at lave flader og kager og sådan. Så jeg synes ikke. Jeg laver kager til Vilmers fødselsdagshilsen, og så kan du bare lave haven. Når vi skal bruge noget uld. Vi skal bruge hvidt uld. Hvor er det? Hvidt uld og rødt uld. Og så synes jeg, vi skal gøre sådan her. Sådan der. Okay. Så skal vi sådan her. 1, 2, 3. Se, er du i gang med haven? Sådan på sådan her. Men det har vi gjort. Ja. Jeg ved godt, at jeg ved ikke, om vi har lovet det, men jeg ved godt, at det er lidt noget med på commands til det her med. Nu vil vi måske pludselig sige, så vi vil for eksempel ikke have, at der er en creeper, hvis der kommer spotlights. Det er ikke sjovt. Men Vilmer, han delte også cookies ud i klassen i dag, gjorde han ikke så? Vilmer delte cookies ud, så og derfor så laver vi den her hilsen til ham og fejrer hans fødselsdag. Det er godt, du har sat dig selv kreativt så. Nå, du skal have det. Så er der mere ud til mig. Virkelig spændende. Ja, vi har også prøvet at fixe lidt på min server, men da vi ikke har nogen plugins eller noget, så vi er ikke rigtigt, hvad vi skal gøre nu. Men jeg prøver snart at få en bedre computer, fordi jeg ved ikke, hvor mange jeg ved, men jeg har en pack bedre. Siger. Og min bærbar, den har kun kostet 3.000, så den har været billig. Men det er jo kun godt. Ja, der er ret god kvalitet, men når man skal spille Minecraft, er det ikke det bedste, så jeg anbefaler, at man kan købe den for 3.000-4.000 kroner i kroner i fisketog, hvor det faktisk er virkelig billigt. Så jeg har været flad at sætte. Nu synes nu laver jeg den efter. Sæt pladsen. Du skal have noget lilla ud. Nej, hov. Jeg skal have noget, ja, vi bruger bare det skal være chokolade. Det skal være chokolade. Kan du ikke? Sæt. Jeg er i gang med at lave en kage til Vilmer. Hvis nogen af jer skulle være til. Det er en meget lille kage, men det kan en kage. Det er jeg vant til at købe den pakke, så så skal der være lidt glasur, selvfølgelig. Lidt glasur. Med små jordbærstykker. Vi skal godkende.
Søg igen. Okay. Jeg kan bare en god arkitekt. Jeg skal nok blive en arkitekt i dag. Hvem skete? Jeg glemte. Jeg må ikke blive sur på mig, fordi jeg tror, jeg nu er mus, der fucker. Okay. Nå. Men så synes jeg, at vi nu skal bruge Stonebricks til at skrive. Vi skal bruge Stonebricks nu til at skrive et program til. Ja. Og efter jeg har skrevet det her ord, så slutter vi optagelsen. Jeg kan nok gætte, hvad det er, jeg vil skrive, men lav det selv. CI. Så skal jeg ind. Det er dansk player en kage. Igen. Kagen er ikke til dig. Nå. Der skal stå et ord til det. Det er skråskrift. Der er ingen, der ved det. Sæt. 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 Det er hjemme. Det er faktisk godt hjælpe. Synes jeg ikke, jeg er god til at skrive? Jeg har aldrig sagt, at jeg er en god arkitekt. Nu skal vi så på det. Sæt, du må ikke kritisere min håndskrift. Sæt. Jeg kunne sagt, at du må kritisere min håndskrift. Jeg må kritisere min håndskrift. Ja. Jeg hader at få kritik til løb. Og jeg kunne tage en kode. I gotta hang you up. Whoa. Sådan laver jeg altså kode. Det var ikke respekteret. Nu står der bare tillykke. Dansk hvad for en kage. Næsten færdig. Okay, men vi når ikke mere, så i næste episode skal vi nok vise det hele. Så afslutningsdans. 15 sekunder tilbage. Ses YouTube.